Og når der er lidt aktivitet på bane 1 nu i forhold til præmieoverrækkelsen, så er det Jo Stoppers, der skal lige have sig et prøvetræk med den hollandske traktor, den Atbruder. Sømælk, den Atbruder, som under stævnet har kørt sig Gert Jan Pauli, skal lige have sig et prøvetræk. Og jeg tror faktisk, det er Jo Stoppers, som har en Kugård ikke så langt herfra, der kører traktoren her i prøvetrækket. Så fik de vist det prøvet af, de skulle have prøvet af. Lod det til, at den ramte koblingspunktet, og at den fik god løft på forenden. Så jeg tror, at de er klar, når Superstock-klassen den skal køres. Og jeg kan se, det er Gert Jan Pauli, der sidder på traktoren. Sømæk, den Atbruder. Og vi kan da godt lige give ham en lille klapper på vejen herned. Vi skal nok få ham at se.